vinduet er lukket, akten. Det er godt. Og du er så klar, som du kan blive? Jeg er så klar, som jeg kan blive, ja. Se, der er ikke noget i vejen for noget. Så vi giver en tommelfinger. Yes. Det er vi lige om lidt. Hvad er sagt nu? Ja. Jo, der var Tomik. Ja, jeg går ud igen. Jeg vil lige kigge på det. Nu kravler vi lige op først. Ja. Så skal der have, så vi har en jakke lige foran os. Ja. Er det sindssygt, man. Vi er også stedet 100 meter ned af no time. Det bliver fuldstændig som bestilt til os.
Vi kommer og flyver hjem på en times tid, ikke? Barnborg? Ja. Det går hurtigt, når man tænker hurtigere. Ja. De kan næsten skære 30-40 km af distancen af, på grund af den vind der. Ja. Ja. Nej, jeg lander klokken 2:30 i nat. Jeg har slet ikke været i tvivl om siden. Der er altid. Det er bare der.
Ja. Min jakkelomme derhjemme. Vores træskvide er helt op på 70 km i timen. Hvor er det faktisk? Og det er faktisk meget pænt, fordi vi har fløjet nogle virkelig store omveje. Ja. Det er faktisk derfor, at vi kommer op, ikke? Så det er faktisk lidt fint. Så jeg kigge på det der vand. Yeah. Jeg ved ikke, hvorfor, hvad det er, du gør det i en time. Det er helt forkert, du gør det ikke? Ja, det er bare solen stille og sådan noget. Nu er jeg kigget til venstre, der bare kun er vand. Det er sådan, det er sådan helt sådan en holdepunkt på, hvorfor en vej flyver en fejre. Mm. I Kørenborg, man kan se det inde. Ja. Ja.